og vi er klar til at lave resterne af det, vi har lavet med i går med laks, som vi har her. De skal lige have en lille smule røg, det vil sige, at jeg har taget sådan en Kasper Røghat her, hvor der er en rist, og nede i bunden er der sådan lidt bøgesmuld. Og det er måske en god idé at gøre det uden for mange steder. Her kan vi godt gøre det, fordi vi har en udsugning, som muligvis kommer til at larme på et tidspunkt. Men den sætter vi på her. Og så giver vi en lille blus, og sætter låg på her, så kommer der røg ind i den kasse. Og når der så røg ind i kassen, og der begynder at ryge op, så slukker vi lige for det, og så får det sådan bare lige smagen af røg. Og hvis der man nu ikke har lyst til at begive sig ud i det her røg, og det her kun har det stegte laks, så kan man også købe den her, som er fra fiskehandleren, en varmrøget laks. Det giver næsten samme smag. Det vi laver her, det er en slags laksemus eller lakserietter, om man vil, hvor man tager selve laksen. Og den tager man simpelthen lige op i en skål her, og så tager og plukker den i stykker. Så man får sådan nogle lidt grove stykker. Så laver vi den som et lille stykke brød, hvor der er laks. Og så er der vores kartofler selvfølgelig, som også lige har fået en lille smule røg. Og nu kan vi se, at nu begynder vores laks at ryge i rygekassen. Så det vi gør, det er, at vi lige slukker for den her. Så står den bare der og ryger stille og roligt. Så får den smag af det. Så kommer vi lidt creme fraiche i. Creme fraiche, som vi har her. Og det her, det skal røres rundt, men det skal ikke sådan moses og være helt fint. Det skal være sådan lidt groft i strukturen. Vi skal have lidt helt finhakket pulver i her. Det nemmeste, synes jeg, når man skal skære de her pulver her helt fint, og det er lige at samle dem med fingrene her, så lige stille og roligt lader kniven køre lidt her. Så tager vi lidt af det her pulver her. Her kan man supplere med kapers, man kan gøre mange forskellige ting også, hvis man har lyst til det. Og ellers så kommer vi lidt skalotler i, og her gælder det samme også. De skal være snittet helt fint, så det bliver et krydderi mere end den her lidt grove løgsmag, det tit kan blive. Og det gør ikke noget, at det tager lidt tid at snitte de her løg her. De skal bare være helt, helt fint snittet. Og det er vigtigt at bruge en skarp kniv, for så får man skårne løg, så får man ikke most eller mosede løg. Så har vi også finsnittet skalotteløg her. Og det er altså de her små skalotteløg, som giver en anderledes smag end de store bananskalotteløg, som mange måske kender. Så rører vi det her sammen. Og her har vi så faktisk den her færdige mos eller rillette, som nogen også kalder den. Den skal lige have lidt mere salt og peber. Sådan. Så har vi vores rygeovn her, så skulle vi gerne have kartoflerne her, som også var fra i går, som lige har fået sådan en lille stregfrøg. Og laksen her, den er også fin, den der. Så længere tid skal det ikke have. Den laks kan man altså bruge i stedet for den anden laks her, som var færdigkøbt. Så har vi lige helt ganske almindeligt stykke mørkt rugbrød her. Så kommer vi en lille smule af det her i bunden. Så taglægger vi lige kartoflen rundt her. Og så kan vi lige sådan tage sådan to skeer her og forme vores rillette her lidt. Så vi lige laver sådan en lille kønelle, hedder det. Og man lige tager den mellem to skeer her. Sådan her. Så var der røget laks med lidt røget kartoffel.